Sådan der. Jeg har lige optaget noget før, det failede ret meget. Det var montering af, eller installering, eller placering af Thermal Compound. Og det gik ikke helt optimalt. Jeg har lige taget et køkkenmul og fjernet det nogenlunde, men hvis I synes, det ser sådan lidt, hvad skal man sige, gråt, lidt overdækket af Thermal Compound, så er det fordi, at jeg ikke har brugt husholdningssprit, som egentlig I skulle bruge. Jeg har det ikke lige nu, desværre, så vi må leve uden. Jeg ved godt, det ikke er helt optimalt, men det kan vel gå an. Der er mange forskellige måder med, hvordan at man gør det her rigtigt. Og jeg vil ikke gøre mig klog på, hvad der er det rigtige og det bedste. Det, som jeg i hvert fald har set, også videoer med, og som virker bedst, det er bare at placere det i midten og nærmest lave et slags P. Nu må vi se, hvor godt det går. Det gik ikke særlig godt sidst. Det var lidt bedre den her gang. Jeg vil ikke sige, at det bliver ikke et P. Nu vil vi bare gerne få installeret. Vi finder lige ud af, hvorhen vi har CPU-fanen, var det ikke? Der. Og her kan vi lige så godt sætte til med det samme. Så vi kan ramme. Sådan. Finder jeg hullerne. Det hedder fandme fræk, Tobias. Og så tager vi vores skrue. Så har vi fået installeret det. Nu skal vi have installeret RAM. Det her board, det kan tage dual channel memory, ligesom mange andre. Så vi skal have installeret det i det her og det her. Og jeg er lige op her. Tjekker efter. Der er et lille hak der. Et lille hak der. Det skal selvfølgelig passe sammen. Og nu skal vi lige efter den. For ja, der har været en gang, hvor jeg kom til at sætte det forkert i, og ja, der ødelagde jeg simpelthen et motherboard, processor og hele pisset. Jeg har selvfølgelig ikke vidst, hvad jeg lavede. Så, vær forsigtig. Men ellers er det meget nemt at installere RAM. Det er bare at sikre sig, at man klikker den i den rigtige retning, og så har vi fået installeret RAM nu. Jeg har allerede lavet noget cable management, da det her kabinet er inddelt i den nederste afdeling her, hvor der er strømforsyning og harddisk og alt sådan noget. Og heroppe der er der motherboard og sådan noget. Så jeg skal egentlig bare sætte nogle kabler til bordet. Og den her også klikke i. Yep. Godt. Rigtig meget op i cable management, det må gerne se rigtig pænt ud. Nu er vi snart ved at være hjemme og i hus. Vi mangler LED og vi mangler grafikkort. Skal vi ikke tage det sjove grafikkortet nu? Sådan der. Så skal vi lige have nogle skruer. Jeg målte faktisk lige grafikkortet før, og det er faktisk rimelig voldsomt, så stort det er. Det er faktisk lige så stort som mit GTX 780. Så hvis I køber det grafikkort, så tjek, at I har plads til det i jeres kabinet, for det er sat med noget af en beast størrelse, det har. Det er ikke småt, lad os bare sige det. Vi er connectes. Der.
så er vi faktisk ved at være færdige. Nu er vi simpelthen kommet til det spændende øjeblik. Vi skal se, om den rent faktisk booter. Prøv så at fælde mine fingre, og jeg tænder nu. Det lader til, det kører, som det skal. Lad os slutte af med dette smukke view med det blå lys. Og her har vi så the awesomeness. Jeg synes, det ser ret fedt ud. Dog vil jeg sige, at blazeren larmer lidt mere, end jeg havde regnet med, men til gengæld køler den bedre. Den ligger på sådan cirka 32-33 grader i idle, altså jeg vil sige load. Under load har jeg ikke testet endnu, men den lader til at køle rigtig godt i hvert fald. Så havde jeg desværre lidt problemer med at få lyset her til at virke. Det var bare mig, der var noob og havde kommet til at vende connectoren forkert. Den der lille omformer til Molex, den skulle bare vende på en bestemt måde. Så jeg var nødt til at tage lyskæden ud og teste i min anden computer, og så det her klisterstads, det virkede ikke så godt, så jeg simpelthen stripsede det fast. Og det gør, at den her plade, den kan ikke sidde helt optimalt fast. Det kan godt gå, men det er ikke optimalt. Whatever. Alt kan ikke være perfekt. Det ser stadigvæk fucking vildt og nice ud. Jeg kommer til en NL-party, hvor jeg har den med, hvor I kan se den, hvis I har lyst. Den er først omkring de 6K. Så det er en ret dyr computer, men jeg havde så også nogle af dingene liggende i forvejen. Plus at jeg selvfølgelig fik nogle penge. Også derudover i jul, til jul og fødselsdag. Og så har jeg også fået solgt mit spejlreflekskamera. Så jeg har ligesom selv gjort, hvad jeg kunne for at skaffe nogle penge til den her PC. Men altså, enormt. Ser den ikke også rimelig nice ud? Det synes jeg i hvert fald.